Hej og velkommen til den her video. I dag skal vi ned og besøge så et hjemmesøgsted. Jeg vil ikke tale for højt, men det jeg hørte skulle være mega gyseligt. Jeg kan da også hvad det. Okay, jeg gør det kun for jeres skyld, ellers vil jeg aldrig gøre det. Jeg står på klem. Jeg tænder altid de lyser. Stikkontakten sidder fast. Nej. Ej, hvad er det? Jeg kan også høre lidt musik. Ej, hvad for fuck var det? Nej. Det står ikke, der er ikke nogen her. Ej, hvad for? Okay. Så må du til mig og prøve at filme til den anden side.